Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. I dag skal jeg ud og køre, for jeg skal nemlig til Aarhus, og jeg skal ned og se mine forældre, og de kommer ned og besøger min søster, helt over fra Sjælland. Og det er bare hyggeligt, og de siger, de har noget fra en arv, eller noget med arvstykke eller andet, og de synes, vi skal have glæde af den, før vi, de, jeg ved det ikke. Det var sådan, de gjorde det, om det var, så var joke, eller hvad filen det var for, at min gør min søster ked af det, det ved jeg ikke. Men Aarhus, det er den vej. Og så min søster, hun sad og fedtede rundt med nogle billeder her i går. Sådan nogle, da hun gik i skole, folkeskole, der kunne man nemlig tage sådan noget, der hed billedkundskab. Eller også så var det foto, billeder og fotografi, eller sådan et eller andet. Og der har hun nemlig lige præcis en masse film til at lægge. Til det formål, der har jeg jo den her, som jeg brugte til at gøre noget med min farmor og farfars billeder. Og deres slides fra et lysbilledeshow. Så den vil jeg tage med ned til min søster sammen med et SD-kort. Og så har hun mulighed for lige at få gjort noget ved hendes gamle billeder. Og gjort dem digitale, så hun kan poste på Facebook. Eller hvor hun nu føler for at poste dem hen. Så til Aarhus med os. Husk nu den kaster, Brian. Husk den kaster. Det sagde jeg til mig selv. Mig selv sagde jeg. Husk den kaster. Og det gør jeg så. En søndag værre, så må jeg sige, der er godt nok meget trafik på E45. Jeg sidder lidt overvejen, om jeg skal bringe Tesla-lejen tilbage i spil. For indtil videre, så tror jeg, at jeg truffet sted mellem 7 og 10 Tesla, uden at tælle dem sådan. De steder specifikt til dem. Lige op længe. Trafik. Som sagt, så er der meget trafik på E45. Af en søndag at være. Men det er nok det der med, det juledag, og folk de har lige den der julefrokost, de også skal overstå eller et eller andet. Og så er vaccinen kommet ud i dag, har jeg lige fået at vide i radioen, da jeg tændte bilen. Og det første historiske nålestik i dansk historie. Det blev livestreamet over til, ja, jeg skulle lige til at sige dronningen, men det er det selvfølgelig ikke. Mette Frederiksen. Fantastisk oplevelse. Jeg er snart nede ved min søster. Og så er jeg spændt på at se, hvad de gamle har med over. Jeg skulle være der kl. 13, og jeg kørte hjemmefra kl. 12. 10 minutter nu, og vi kører af ved den her afkørsel her. Det er vores. Trafikken er strammet meget til hernede. Det må man sige. Dernede er det jo egentlig ikke så galt. Så nu er jeg spændt på at se, når jeg så skal hjemme, om det så bare også er helvede. Men det tror jeg, det tænker jeg ikke, der. Nej, det skal du ikke lige til den. Du skal ikke forvirre nogen mere end højst nødvendigt. Det er ingen grund til. Men vi er fremme. Det bliver rigtig, rigtig rart. Jeg lige kan sige glædelig jul til de gamle. Og min fader, han tager ris eller mande med over. Yes, sir! Det bliver så godt. Det har jeg godt nok. Det har jeg godt nok glædet mig til. Det er også derfor, at jeg tror, det var det, ja, U42, der var Martin Bitter, jeg også lige hurtigt over på Sjælland. Jeg spurgte den gamle, hvad kunne I tænke jer at spise? Så sagde jeg bare ris eller mande med det samme. Det kan vi ikke få til aftensmad, siger han så. Jeg siger, nej. Men du spurgte, hvad jeg kunne tænke mig at spise, og det kunne jeg godt tænke mig at spise. Jamen til aftensmad? Nå, ja, men hvis du så laver det andet til dessert, det er jo okay med mig. Så jeg fik risalamande i U42. Ja! Yeah. Og så får jeg risalamande igen. Ja! Yeah. Og det er så godt! Jeg kan godt lide risalamande. Men det kan da lige sætte på sådan her. Så kører vi 104. Jeg kører stort set ikke hurtigere end det. 104. Jeg har bare fundet ud af, at jeg taber alt for meget brændstof ved at køre 110, 120, 130. Jeg har fundet ud af, at der er meget mere slitage på køretøjet. Jeg har fundet ud af, at motoren skal arbejde væsentligt hårdere. Så jeg har bare fundet ud af, at det kan ikke betale sig faktisk. Og tag lige det der før hjemmefra. Jeg har stadigvæk 7 minutter til, at jeg skal være oppe i min søster. Og det er, jeg tror, jeg er 5 minutter, 3 minutter fra hende. Så det er ikke, fordi det er dårligt. Jeg kan godt det pjat der. Så bare tage hjemmefra det lidt før i tid, så er det faktisk helt okay. Så kan faktisk mange ting lade sig gøre. Og det er bare dejligt. Besparelse på brændstof og besparelse på køretøjet og slitage og alt sådan noget der. Går lidt og tænker på, hvad vi skal gøre ved nytårsaften, fordi der skal jeg også være alene, men jeg har overvejet. Men det ved jeg ikke, om jeg skal spare sammen til næste år. Og så simpelthen lave sådan en, hvad hedder det? En test af de forskellige batterier, du kan få til en prisklasse af, lad os sige, 500 kroner for eksempel. Så køre hos de kæder, som vi ved, vi kan få hos
alle sammen, stort set. Så det sidste Bilka, nej, Bilka er nok ikke så aktuel. Føtex, Hjemmefix, XL, altså den slags. Det er sådan lige en tanke. Men det må vi lige se på. Og så er der nogle ting, vi skal skælde ud over nede på E45. Okay, men ja. Så er min søster, hun har en smart. Det er smart. Som I kan se her, så er jeg i gang med at kigge på nytårskrudt. Og den, jeg er vant til at købe, det er den der. 500 kroner. Og jeg synes, jeg får et fantastisk show for de penge. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan finde noget simulært til det, måske til næste år. Så lidt simpelthen lave en opsparing til netop det formål at gå fuldstændig krudt amok. Crowd amok. Eller hvad nu her. Men vi skal lige have de ting om bag ved med indenfor. Og så spacerer vi ind. Så ind. Knallert hoved og scooter hoved. Det her, det er faktisk en gammel mands kælder, og den er været fuldstændig fyldt med knaller, på maxi og sådan noget. Det går han meget op i. Yeah, julegave! Yeah! Yeah, julegave! Hvad er den sø? Kan I se den? Den sø? Gør det, ja. Du må ikke lægge den på Facebook. Hvad? Du må ikke lægge den på Facebook. Nej, fordi jeg er stor. Nej, Amalie har ikke fået sin. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg må ikke lægge den på Facebook eller YouTube eller noget som helst endnu, for Amalie har ikke fået sin. Husk det, Brian. Okay. Ja, yeah, det var simpelthen lige mig på turen ned til min søster. Jeg fik en lille pindsvin. Det var hyggeligt. Og jeg må ikke lægge den op endnu, fordi min søster ikke fået den. Og det er træls. Så det var ned til søster, og det var det. Og så tager jeg hjem igen. Jeg har været her klokken er 18:28. Jeg var hernede omkring klokken 13. 12.59, tror jeg var, eller 12.59, så jeg var her lige til minutten slag der. Jeg er så punktlig, det er dejligt. Vi har siddet og snakket. Ikke noget vildt. Familie tam-tam, I ved. Det er ikke altid spændende og hyggeligt for andre, når de ikke forstår interne jokes. Og så også for ikke at lige at sidde og flashe kameraet lige op i ansigtet på familie og folk og så videre. Så det var det. Nu kører jeg hjem af. Skal hjem og slappe af, inden jeg skal på arbejde i morgen. For i morgen så er det mandag, den 28. Så er alt som det plejer, eller... Der er i hvert fald nogle pensionister, der skal på ophold, skulle jeg sige. Men det skal de ikke. Nå, jeg vil køre. Jeg ringede til min far for nogle dage siden, dengang jeg fandt ud af, at de skulle til... Da jeg fandt ud af, at de skulle herover til min søster på Jylland, i Jylland, fra Sjælland. De skulle herover i hvert fald. Da jeg fandt ud af det, der var min første tanke... Ris eller mam, raffen, du. Det kan jeg ikke bare lave, siger jeg altså. Så siger jeg, jo, du laver ris eller mam, og søs, hun laver pandekager. Så bliver det bare rigtig, rigtig hyggesom dag, og det bliver bare, og det er fedt. Og så siger han, det skal du lige høre om. Nej, det skal du da ikke høre om, det skal du bare lave, og hvis ikke de vil have noget, så tager jeg det med hjem. Min pappa, han fik lige en sms i går af mig. Så sendte han en billede af de her to ting. Så han har husket det. Det var dejligt. Det var guf. Det var guld. Det var... Så nu har jeg ris a la mamamam. A la mande. Jeg kan godt lide det. Bare lige, hvis du er i tvivl, så kan jeg godt lide det. Jeg har en rigtig, rigtig dårlig vane. Når det bliver december måned, så kommer... det er ikke Karoline. Og hvad den hedder? Jo, den er lige der. Jo, det er Karolines køkken. så køber jeg gerne sådan en her. Og det er ikke fordi det er reklame, men jeg kan faktisk godt lide den. Den smager faktisk okay. Det er en udmærket erstatning, hvis man ikke selv kan finde ud af at lave det. Og hvis man ikke selv har fundet ud af, og så... Men det kan min far. Så jeg er rigtig, rigtig glad. Og jeg tror, det bliver den sidste portion ris eller mamme i år. Jeg skal selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, men det satser jeg i hvert fald på. I går var jeg nede ved min søster, og min far han havde portion ris eller mamme med. Den her portion. Der var pakket ind i en del masse folie og elastik. Fordi han ville nyttigt have, at den kom ud i bilen, og det forstår jeg godt. Ja, jeg har ingen problemer med det. Ja, det har vi rimelig forståelse for. Og jeg tænker, at vi skal smage på den. Hvis der er noget, min gamle han kan finde ud af, så er det altså at lave ris eller mam. Jeg ved ikke, hvor han har det fra, og den smager aldrig ens, men den smager altid godt. Han kører aldrig efter en opskrift, så han kører sådan lidt på slum. Det smager bare godt.
Men nu har jeg lovet ham, at jeg kører kirsebærsovs på. Det plejer som regel ikke at gøre, men det gør jeg, fordi han havde købt sådan en og taget den med. Så det gør jeg. Tag lige og fyr den ovenpå. Det ved jeg ikke, om sådan en der skal rystes, men den kan både spises kold og varm. Og jeg har intet mod det der kød der. Frugtkød der, det synes jeg bare, det er ikke guf. Så nu vil jeg sætte mig ned, og så vil jeg simpelthen bare nyde den portion her. Det er jeg glæder mig meget til. Glædelig jul og godt nyt hår. Jeg har ikke noget hår, så jeg venter på, at der kommer noget nyt. Okay, dårlig joke, jeg ved det godt. Den der bitte søge en der, den har virkelig sådan en eller anden form for charme over sig. Det er slet ikke der. Den har den charme over sig, har den ikke det? Jeg aner ikke, hvem det der er, og det er fuldstændig mig, lige meget hvem. Det er den der. Jeg synes, den ser sød og charmerende ud. Og jeg tænkte, den kunne faktisk... Jeg har planer. Jeg har lidt planer. Om at få de her to gamle hylder op igen. For det passer med, at der kan hænge en der. Og der kan hænge en der. Eller lidt højere op. Den der kommer så ikke op, selvfølgelig. Men de to der, de kunne et eller andet sted godt hænge der. Det vil der ikke ske noget ved. Så har jeg noget hylde herinde. Det er fint her. Kan jeg sætte noget derop. Så når jeg filmer derovre fra, og filmer herovre, så kan... Og det... Håber jeg. Nå. Yes. Men hvis jeg ikke må vise den, eller alt efter, hvornår den nu kommer ud af den her video her, så håber jeg på, at min søster hun har fået den, og så kan jeg selvfølgelig putte den i. Og hvis ikke, så har jeg fået sådan en her, og den må jeg så ikke vise. Men det var min julegave fra mine forældre, eller hvad var det, de kaldte den? En form for arvegave. Jeg aner ikke hvorfor. Og nu er vi som regel ikke på julegave, og jeg havde så fået lavet sådan en der, med AGF på til min far. Og så har jeg lavet et mega fejlkøb angående strømper. Det var størrelse 41-45. Jeg bruger 45-48, eller 46-48. 45-48 bruger jeg. Så dem har jeg givet til min far. Han fik 27 par. Men jeg køber mange af gangen, så er jeg fri for at tænke på det. Og så når først når mine soldater er ved at være brugt op. 9 par i alt for 100 kroner. Det er jo ikke dyrt. Det er egentlig en helt okay pris. Jeg tror faktisk, det er 99 for hele pludselig. Det skal ikke gå op i det. Så jeg går lige ud og finder Brumbas. Og så får vi lukket og slukket. Og så siger vi tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Så lige hold den flyvende. Gør nogen. See ya. Er den? Er du flag? Føler du dig flagmast? Det er en brumbasker. Ej.